Jeg starter med at tage den ene af mine lommeposer og placere i den søm, hvor jeg gerne vil have min stiklomme. Jeg placerer den ret mod ret. Så tager jeg en nål, og så markerer jeg der, hvor min åbning på lommen skal slutte, og der, hvor jeg mener, den skal starte. Og så måler jeg lige efter. Jeg skal cirka have en 15-16 cm åbning. Så syr jeg med en centimeter ned. Nu tager jeg min saks, og så klipper jeg et hak gennem begge lag, hen til hvor min stikning den stopper. Det gør jeg både for oven og for neden. Og her er det vigtigt, at du ikke klipper hverken stikningen over eller kommer forbi stikningen. Så vender jeg rundt, og så skal jeg lave en stikning ned langs kanten. Her kan I se, at jeg har lavet en stikning. En stikning, hvor jeg har syet mit sømrum fast. Jeg vipper mit sømrum ud, og så tager jeg min anden lommepose, og så placerer jeg den ovenpå. Og nu skal jeg sy mine to lommeposer sammen. Og det gør jeg med en centimeter. Når jeg har gjort det, så enten overlakker, lokker jeg eller zigzagger den rundt, eller giver den kantebånd, om man vil. Og nu skal jeg lukke min sidesøm. Så jeg tager det andet stykke stof, og det placerer jeg henover. Det nåler jeg selvfølgelig fast. Og der kan I se, at jeg skal ind og ramme lige præcis der, hvor min åbning den slutter. Så jeg sætter nåle hele vejen ned, og så laver jeg en stikning. Og her er det også vigtigt, at man ikke kommer til at ramme den der, for så syr man sin lommepose sammen, eller sin lommeåbning sammen. Når jeg har syet den ned, så kan jeg vende den ud, og så kan I se, så er min lomme åben.